Endnu gang er deltagerne under starterens kommando til DTC's toårsserieløbet, hvor 2 Pearl Shadow er blevet favoritten, tæt fuldt af for tillæg, belastet 7 Photo. Der gik starten så til andet løb DTC's toårsserie. Og det startede med problemer ude i banen for 4 Pauline Byvang mod føring nummer 2 Pearl Shadow, nærmest fuldt af nummer 1 Puskas Blue. Derefter indvendigt som tredje nummer 6 Playboy Robert. Første hest i anden spor er nummer 3 Pace of Music. Derefter vinder banen nummer 5 Pinocchio HJ. Op til feltet er den allerede kommet som anden hest i anden spor, nummer 7 Photo. Men det er Sten Juhl, der sidder i føring, og han har altså kontrollen i øjeblikket. Og det har han i selskab med Magnus Ladegaard trænede 2 Pearl Shadow. Godt med som anden nummer 1 Puskas Blue, derefter udvendigt som tredje nummer 3 Pace of Music. De første 500 meter beherskede 31,0 faktisk for de toårige heste. Og fuld kontrol til Sten Juhls 2 Pearl Shadow. Ser fint ud frem i føring, uden de store problemer, med et par længder ned til den næste i feltet. Og den næste er altså nummer 1 Puskas Blue. Derefter har vi med som tredje hest 3 Pace of Music. Udvendigt som første hest i anden spor 7 Photo. Så galopperede nummer 6 Playboy Robert. Op til feltet er den også ved at komme nummer 4 Pauline Byvang. Efter 31 fart de første 500 meter, så er vi oppe at passere de første 1000 meter. Det er det sket på 27,7. Så skal vi lige have med, at dommerkomiteen i dag har vurderet banen til minus 1 sekund. Men det er altså nummer 2 Pearl Shadow i føring, udvendigt 7 Photo. Frem i anden på udvendigt er gået nummer 5 Pinocchio HJ. Indvendigt sidder fortsat 3 Pace of Music. Og op mod feltet jagter den fortsat 4 Pauline Byvang. Længder ned til 6 Playboy Robert. Men Sten Juhl ser bare ud til at køre sit eget løb foran i feltet bag 2 Pearl Shadow. 2 Pearl Shadow har fortsat betryggende forspring, udvendigt 7 Photo, indvendigt 1 Puskas Blue. I tredje spor angriber nummer 5 Pinocchio HJ. Men nu er vi på vej ind mod sidste sving. Det er DTC's toårsserie. Vi skal have uddelt 12.500 kroner til den vindende ekvipage. Det er 2 Pearl Shadow, der skal tage imod 5 Pinocchio HJ. Så er der blevet afstået ned til et Puskas Blue og 7 Photo, derefter nummer 3 Pace of Music. Men det ligner et tohestes opgør, uden at de får galop på vejen. Det er indvendigt 2 Pearl Shadow, udvendigt under pres for nummer 5 Pinocchio HJ. De to heste går side ved side ned gennem opløbet. Nu skal vi se, hvem som så er stærkest. Indvendigt 2 Pearl Shadow holder hele tiden en lille halvlængde. Udvendigt forsøger den 5 Pinocchio HJ, men der er fin fart på afslutningen, og 5 Pinocchio HJ kommer tæt på, men kommer vel ikke forbi. Indvendigt holder Sten Juhl gang i vinderen. Nummer 2 Pearl Shadow foran 5 Pinocchio HJ, og godt afsluttende 3 Pace of Music. Ikke de store problemer. Han kører faktisk 16 fart de sidste 500 meter med den toåring her Pearl Shadow, og så vinder den altså uden nogen som helst former for problemer, og sikrer altså Sten Juhl en vigtig sejr, og nu er han altså kun et par pinde efter René Kjær. 2-5-3 så jeg som indløbsrækkefølgen forløbig fra andet løb.